Goddag og velkommen til Jakobs webtv-show. I dag skal vi tale om noget helt særligt. Kaldes Lace Up Save Lives. Koster kun 30 kroner. Og det er sådan nogle snørbånd, som går til AIDS. Det er veldig smart. Og her har jeg prøvet det på mine T90 Nike sko. Så de ser sådan her ud nu, efter vi har puttet dem på meget endnu også. Jeg synes sagtens, man kan købe det til billig penge, 30 kroner. Og den er støv. Den er forresten meget god i komfort og et knopsystem. Den har fået tilføjet de her to ekstra knopper. Og med dem der kan man, det giver bedre vejgreb. Men altså, støvlen er rigtig tung. Men, ja. Da ganske fede med røde snapper. Det synes jeg. Og så vil jeg godt anbefale at købe sådan nogle der i den dyre model. Så ja. Det her det er så tilføjet for at få et bedre skud på frisparker. God skrue. Og så kigger rigtig godt efter. Så kan I se at der er sådan nogle knopper her. Og med dem gik jeg rigtig godt greb og hit med bolden, så man kan blive gode venner med bolden. Hælen, den er rigtig blød og dejlig at være på. Og fortsæt med det, Nike. Og jeg er sikker på, at alle seere derude, de bliver rigtig glade for det her.